Så jeg vil bare gå i gang nu. Jeg skal lige have vendt kameraet om, så er jeg sådan set klar. Så ja, vi vender tilbage, når jeg har fået vendt kameraet, så får I lov til at se mit værelse. Så ja. Hej og velkommen til den her video. Hvis der er noget, jeg ikke har fortalt til YouTube, så er det, at jeg har fået lavet mit værelse om. Det fik jeg i går, tror jeg det var. Men altså, jeg har ikke fortalt, at jeg skulle have lavet nyt værelse. Den her video, den kommer til at være en roomtour, og så også hvor der jeg viser mit slim, fordi som sagt, så har jeg været i Kroatien. I kan gå ind og se mine videoer på hvor der jeg har været i Kroatien, fordi der har jeg lavet nogle, jeg tror det har været sådan poolvideo og slikvideo og sådan noget. Men altså, jeg vil til at vise mit værelse nu, så ja. Vi ses, når det er, at jeg lige har gjort klar og sådan noget, fordi der er lidt rodet. Men altså, så ja. Hej hej. Det er, hvad hedder det nu? Et sminkebord, men altså, jeg skal ikke have det her sminkebord. Jeg får sådan nyt et, sådan, når der vi har været i IKEA og sådan noget. Og så ligger alt mit PlayStation-værk. Og mit fjernsyn, det står der. Det skal heller ikke være der, og jeg filmer med min iPad lige. Mit fjernsyn, det kommer til at stå, hvor kan man se det? Der, ja. Og så her, jeg har lige fået en sofa. Og I kan se, den der, som jeg har der, den kan slås ud. Så om mig og min storebror, vi har lige har sovet her i nat. Så ja, det er sådan en sovesofa, når jeg har venner på besøg. Og herover det er sådan set bare der, hvor jeg har alt det der over. Og her, det er bare mit bamse og alt det der. Så ja, det var herover jeg så og filmede lige før. Det var faktisk lige her stod kameraet. Og så sad jeg der, og jeg har Rasmus Brohøj-plakat og IQ Miller-plakat. Og topmodel-plakater. Og så det er sådan en, jeg har sådan en kommode, eller sådan et firkantet aktie. Så har jeg mit work-in-closet. Det er ret mørkt. Vi kan lige prøve at tænde lyset. Det kunne være, det blev bedre. Ja, det gjorde det. Så. Men altså. Og så er det her, det er mit skrivebord, det der. Det var sådan set hele mit værelse. Så ja. Jeg tænker bare, at vi kommer i gang med at lave den der slim-ting, hvor jeg viser mit slim. Jeg sagde, at det blev en blanding mellem en værelse, sådan, jeg viser mit værelse, og hvor jeg viser det, jeg købte i Kroatien af mit slim. Så ja, vi vender tilbage, når jeg har sat mig og sådan noget. Så ja. Jeg håber, I synes, at mit værelse det er flot. Gå ned og skriv i kommentaren, om det er flot. Altså, om I synes, det er flot, eller ja. Og jeg har 4 bøtter slim foran mig. Og jeg har ikke selv købt... Nej, jeg har ikke selv lavet det. Jeg har købt det. Men altså, jeg har noget sort noget. Jeg ved ikke rigtig, hvad det hedder, men altså... sort, og så noget blåt af det, lille stor. Der er meget i den her, der er lidt i den her. Og så har jeg sådan noget lyserødt noget, der kan bruge. Og så har jeg det her. Der er noget af, der ikke blev der. Det har været heroppe til en gang, hvis I kan se det. Heroppe til, så der er mistet ret meget. Men altså, det er sådan noget, der kan miste. Det lyder ret klammer, men altså.
Jeg tænker bare, at vi skal vise den første bødslim. Og det bliver det sorte. Så ja. Nu skal jeg lige have åbnet det. Det kan godt være, at den her video den bliver lidt lang, men altså, det er fordi, det er jo nærmest sådan 2 videoer, der er i en. Men altså, det sorte her, det ser sådan her ud. Så skal vi lige have det ud. Det smitter nogle gange, det er ikke altid, det gør det. Det ser sådan her ud. Det er helt sort, hvis I kan se det. Så ja. Og jeg har Rasmus Bror på plakat lige bag mig. Fordi I så, at jeg stillede jeg sidder her, og jeg filmer. Det kommer jeg til sådan meget tid med, når jeg har venner på besøg, så kommer vi nok til at sidde sådan lidt mere længere væk herinde. Så ja. Men altså, det var det første slim, det mærker sådan. Det er sådan. Jeg tror, det skal forestille at være i sådan en malerbøtte. Altså ikke sådan en rigtig malerbøtte, men altså sådan en her. Men altså, nu tænker jeg, at vi tager den her, fordi så kommer de der 2 bøtter i træk, som der er lidt magen til hinanden. Men altså, så ja, nu tror jeg bare, at vi skal begynde med den her. Så jeg skal lige have den åbnet, så ja. Der kom lige sådan en, eller jeg skal ikke lige have den åbnet, men altså så, eller jo, jeg skulle have den åbnet, men altså, så kom der lige sådan en, afbrydelse. Så det lignede, at jeg ikke havde lavet et klip, men det havde jeg også. Det var fordi, jeg lige lavede det hurtigt, sådan jeg sad på min plads og bare stod helt stille. Så ja. Det er sådan her. Det foregår. Men altså, ja, det er det her. Så I kan se det. Det er lyseblåt. Så ja, jeg tænker bare, at vi skal gå i gang med det næste. Ja! Jeg har fået lidt blå, men altså, på mine fingre, men altså, ligegyldigt. Jeg tænker, at vi skal prøve den her nu. Den lyserøde der her, der kan prutte. Kan I se det inde i? Der er sådan her. Ja, der. Ja, hvis min mor hun kommer op, så kan det godt være, at jeg slukker. Eller min storebror der sådan noget. Spørger, hvad jeg laver. I kan se, at det kan prutte. Det her. Det er fordi, når du putter det ned i, så er der luft hernede i, hvis vi gør sådan her. Så kommer der luft. Så kan luften ikke komme ud nogen steder. Så kan det simpelthen bare prutte. Og undskyld, hvis jeg kigger ind i kameraet nogle gange, men altså, det er lidt svært. Men altså, det var det slim. Så går vi videre til det næste, det her. Det er sådan noget, der ikke former sig så nemt. Det gjorde det de 2 første heller. Det er sådan noget her. Det var faktisk det. Det var faktisk det allerførste, som jeg købte. Og så købte jeg det her. Og så købte jeg det her. Og så købte jeg det her. Men altså, det er så sådan her ud. Det er sådan, jeg kan ikke sådan, det er næsten perlemor. Altså ikke sådan næsten, der skal bare, det er sådan en perlemor blå-agtig i det. Det er ikke sådan en perlemor sølv, som rigtig perlemor er. Men altså, jeg vil sådan set sige, at det her, det var alt for den her video.
husk at like og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Og jeg håber, I synes, den her video, den blev god, men den blev også lidt lang. Det må jeg virkelig undskylde. Men det var nærmest 2 videoer, der var i. Så ja. Hej hej.